trailer om en bog, der hedder Emmy, Kakke, din kæreste lugter af fisketis. Det endte med det serien, og det var 8 år. Bogen handler om en pige, der hedder Emmy, som føler, hun er med at miste sin bedste veninde, Kit, fordi at Kit er blevet en kæreste. Og derfor så er Kit og hendes kæreste hele tiden sammen, så Emmy kan ikke være så meget sammen med Kit. Så man deres venskab holder, det vil vi finde ud af, når de læser bogen.